skal ikke være for tidligt. Man skal ikke være for sent. Man skal være right on time. Opdatere. Fandme nej, mand. Ham jeg tager. Ja, hallo? Hallo? Bare tag det roligt, kammerat. Det er bare en opdatering. Jeg prøver bare at hjælpe dig. Er det ikke rigtigt? Ja, altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor det er, vi render rundt og gennemlejer, når det er, jeg skal komme og opdatere. Altså, du sagde, vi skulle i gang, ikke? Så vis mig over computeren. Ja. Opdatering, ja, det er herinde. Kom med. Utroligt, det der. Brug altid et antivirusprogram. Ja, og så? Det er rigtigt. Brug altid et anti-spyware-program. Vælg en sikker adgangskode nu, ikke? Okay. Og husk altid en backup. Det er vigtigt. Og brug din sunde fornuft. han kan det der. Hey.